Nej, du skal bare skubbe pedalen frem. Bare sæt al vægten på. Og så i gang. Sejt. Må være pissehårdt. Nu må jeg bare lige lære at stoppe også. Ja. Det kommer. Hun stopper jo. Nå, men jeg tænker, hvis man skulle cykle med hende i byen. Ej, selvfølgelig. Ronja? Så drejer hun lige. Hvor er Asta? Ej, hun må lige få den ned. Prøv at se der. Ronja. Oh. Se der. Hvor er Asta? Hvad er den? No. Ronja. Så prøv at bremse ved at træde pedalerne tilbage, skat. Stille og roligt. Tryk baglæns på pedalerne. Forsigtigt. Tryk baglæns. Ja, der var lidt. Det var rigtig flot, skat. Jeg træder bare ned. Vil du så selv cykle over til Victor? Ah, der er lidt langt, ikke? Ja.